Niklas Backman spillede 110 kampe og scorede 4 mål i sin tid som aktiv spiller i AGF. Efter et par alvorlige hovedskader måtte han indstille karrieren som blot 32-årig. Men her sluttede eventyret mellem svenskeren og Aarhus ikke. I dag er han nemlig cheftræner for AGF's U17-mandskab, og jeg har taget en snak med Niklas om transitionen fra spiller til træner, talentarbejdet og forventningerne til den kommende sæson for U17. Jeg taler om et telefoninterview, så bær over med lyden, og hvis du ikke kan det, så kan du tjekke ind på ksdh.dk, hvor vi har en artikel med Backman klar til jer. Mit navn er Jonas Rovlund, og det her er KSTH's podcast, Lyden af GF. God fornøjelse. Du indstiller jo spillerkarrieren i 2021, der i efteråret, som var 32-årig. Ja. Med de her hovedskader, du har døjet lidt med. Hvordan går det med de her hovedskadedelen? Er du sådan kommet helt over de her ting, der du døjet med dengang? Ja, det har jeg vel ikke helt gjort endnu. Altså, jeg har lidt lidt flimme på bredt af mine øjne, og så, jamen, så har jeg lidt hovedpiner til og fra. Men det er under kontrol, for det var en god beslutning at stoppe. Måske at den det tog måske lidt for lang tid, før jeg tog den beslutning. Jeg spiller måske ikke lidt for, men jeg har det godt, og jeg kan mærke lidt, men det er under kontrol, så det var en god beslutning, at jeg stoppede alt sammen. Ja. Og det var lidt ubehageligt, at det var jo til sidst, så skulle så lidt til, for jeg fik en hjernerystelse igen. Sidste gang var jo et meget, meget let slag, jeg fik i mit hoved, så fik jeg hvis jeg havde været en normal menneske, så havde man ikke mærket, men jeg fik en hjernerystelse, så var sådan ingenting. Og så var jeg havde ondt i hovedet i flere uger, og kunne ikke gøre så meget. Så det var lidt uvanligt. Hvis jeg ikke kan have det til en bold uden at få ondt i hovedet, så kan jeg ikke spille fodbold. Især med den type, jeg er. Nej, præcis. Det havde været lidt dumt at løbe rundt på en bane, og ikke kunne have det til en bold. Så havde jeg ikke været særlig god. Hvordan var det at skulle sige farvel til tillid som fodboldspiller dengang? Jamen, det var jo svært. Det var også derfor, det måske tog lidt for lang tid for mig at tage den beslutning der. Jeg ville så gerne ud og spille igen, og jeg kæmper virkelig for at komme tilbage. Men jamen, det var svært. Der har været mit liv, eller mit voksne liv, og at spille fodbold. Jeg har kun gjort det rigtig mange år. Og jeg synes, jeg har fået oplevet nogle flere ting. Og det her med at være en del af et hold, del af et omklædningsrum, og se der efter en kamp og har vundet, og bare se det derinde, det er meget, meget specielt, og det er ikke så let at få det der kicker ved siden af. Så det er en savne, og det var selvfølgelig var det svært, men jeg synes, jeg har klaret det fint, og det er jeg har kommet videre, og jeg synes, jeg er på et godt sted lige nu. Hvad var det i sidste ende, ikke fordi vi skal dvæle mere ved det, men hvad var det i sidste ende, der så fik dig til at sige, nu stopper vi? Jamen, det var den der sidste gang, der det skulle så lidt til, før jeg fik en hjernerystelse igen. Det var knap et slag i mit hoved. Jeg fik en skulder, som en normal menneske ikke ville mærke, og jeg fik sådan en hjernerystelse, og der fik ligge i. Jamen på et mørkt værelse i et par uger. Altså, det er ikke særlig sjovt, når man har familie. Ja, det var... Der gik det som op for mig, at jeg kan ikke gøre det. Jeg kan ikke spille fodbold med det her hovedet her. Så det var så den sidste hændelse, der som gjorde, at... det var så det. Ja. Og så allerede i januar 22, altså det her det sker i efteråret 21, og januar 22, ja. Der præsenteres du så som ny U17-træner i AGF. Var du aldrig i tvivl om, at du skulle blive i fodboldmiljøet der, da du stoppede? Nej, det var jeg vel egentlig ikke. Altså jeg har også en del af den her været i lang tid, og vi har også snakket lidt mere forlængende mit sidste og alt det der, måske at det kunne gøre noget sammen. Jeg var færdig med at spille. Der var jo planen ikke, at det kun skulle være 32, der var det måske, at vi skulle spille noget år mere. Men vi har haft en rigtig god relation med mig og klubben, og jeg synes også, jeg føler det som et hjem. Jeg kommer ikke fra Danmark, jeg kommer ikke fra Aarhus, men jeg har altid følt mig som at der var et hjem på mig der. Så og blive en af fodbolden, det var meget naturligt for mig. Jeg synes, jeg kan bidra med noget. Og jeg synes også, det er
jamen, det er sjovt. Og du kunne arbejde med det, med de unge mennesker. Det var ikke helt, at det skulle blive trænet, det var ikke helt sådan, det var det, jeg ville. Men jeg vil gerne teste, for at vide, at er det noget for mig, det her. Og det synes jeg, selvfølgelig var lidt hårdt i starten. Det er noget helt andet at være trænet, end at være spillet, det skal jeg sige. Men ja, efter de der første par måneder, som var lidt, lidt svære, så synes jeg det er godt at være med. Ja. Og hvordan er din hverdag så nu, hvor du har ansvaret for de her unge mennesker? Jamen, det er jo meget mere talt, end det var før, jeg var spillet. Det skal man forstå. Jamen, jeg var nok klar over det, fordi jeg havde hørt mange sige det. Men det er altså meget, meget planlagt, og det er meget... vi har en stor trup, og det er mange samtaler med spillere, det er forældre, og det er virkelig meget at tage fat i. Men det er jo sjovt, det er fodbold, det handler om, så jeg synes, det er meget spændende. Men det er meget at lave, og vi har jo morgentræning og eftermiddagstræning, ikke hver dag, men det er sådan, så det er meget at lave. Ja, for det er vel nogen, der er på sådan nogle idrætslinjer rundt omkring på deres uddannelser, så de godt kan komme til flere træninger om dagen og den slags. Ja, præcis. Så det er et godt setup omkring det hele. Jeg havde ønsket, at jeg kunne være i samme miljø, når jeg var i den alder, som det er. Fordi jeg synes virkelig, det er godt for de unge drenge, og de kan ikke få det meget bedre, end det er. Så det er ikke så mange undskyldninger. Nej. Hvad er sådan, hvad kan man sige, i erhvervslivet, der snakker man altid om sådan nogle KPI'er, altså nogle målsætninger, man har for den enkelte medarbejder. Hvad er sådan en målsætning for en U17-træner, som fra klubbens side? Jamen, det er vel mange dele. Altså, det er sådan lidt, at U17 er lidt midten til, at nu har vi jo, det er jo ikke transitionen til Superliga på den måde, for der er jo U19 ligger lidt imellem, men det handler jo, for os, så handler det om at producere spillere til vores første hold. Det er vores primære opgave, og der er jo U17 er et godt sted på vejen, så det handler om at udvikle de her spillere her, kombineret med også at få en resultat. For jeg tror, det er vigtigt det der med på vejen, at man ikke kun tænker på, at vi skal udvikle det her spil. Jeg tror, vi skal tænke lidt begge veje. Vi bliver nødt til at få en resultat også på vejen, for det er også med til at udvikle det spil. Men det er jo det år, de får på U17, så vi skal optimere og være med til at udvikle dem så meget som muligt, og sende dem videre til U19, og så skal de bære os færdigt der, og så skal de være klar til Superligaen. Og der skal vi jo være bedst, at vi ikke er gode nok til det der, med transitionen nu. Det kan vi jo se på alle statistikker, der findes. Men jeg vil så sige, for den korte tid, jeg har været her, jeg har lavet nogen, så er det virkelig sket nu. Jeg synes, det er fremgang, og nu har vi faciliteret det. Nu skal vi bygge akademien, som kommer her om lidt mere end et års tid, og jeg synes, vi har nogle dygtige trænere, og vi har fine baner, vi har rigtig mange gode ting, vi har også dygtige spillere, så det vi har ikke så mange undskylder mere for at begynde at spille med vores unge spillere, men det er klart, det er det sidste andet samlet om kvalitet på de spillere, der kommer op, og der skal vi være andet match. Hvordan arbejder I sådan med talenterne for at udvikle dem? Jeg kunne forestille mig, det er nogle anderledes redskaber, man tager i brug i ungdommen, end det er på seniorniveau. Ja, men det er klart. Og det var jo også lidt nyt for mig. Altså, de her drenger der, de er kun børn. Altså, dem, jeg arbejder med, de er 15, 16, 17 år gamle. Så det er jo ikke så mange andre ting, der spiller ind. De går i 9. klasse, de skal starte gymnasium, nogle af dem. Så det er mange ting, vi siger, når fodbold nok, som det skal passe. Men jeg tror, det handler så meget som muligt at gøre det individuelt, for det optimeret. Det er ikke på samme måde kampen i weekenden, det vigtige er det lange bane, det er at udvikle det her spil. Så jeg tror, det her med at have en individuel syn på det hele, det tror jeg er utroligt vigtigt. Og det kræver jo meget ressourcer, og det kræver meget arbejde. Men det tror jeg er enormt, at man går ind og ser, hvad har hver enkelt spiller brug for, og se om man kan hjælpe os så meget som muligt med det. Gør man noget specifikt for at forberede dem også psykisk på det pres, der jo nok allerede kommer fra, i hvert fald U19 elite-niveauet? Det er selvfølgelig allerede på U17, men i en klub som AGF er der jo
Ja, men vi prøver sådan lidt, det bliver lidt mere pres. Altså, U15, det er en ting, og så når vi kommer på U17, så er det lidt større tro på det. Det er lidt flere at konkurrere med, og det er måske vant til at spille hver eneste gang, når det kommer op på vores hold. Jamen, så skal de måske starte med at sidde på bænken, fordi de er den anden, der måske lidt foran. Så det med at konkurrere, det tror jeg er vigtigt, at vi lærer de drenger der, så de ikke kommer op på Superligaen, og så har de aldrig prøvet at sidde på bænken. Så jeg tror, det er med at kunne konkurrere i en relativt tidlig alder. Det tror jeg er vigtigt at få lært. Så det er jo en speciel klub at spille i AGF. Det er jo en viss typ av press från fans och från media och från alla möjliga rättningar. Så det ska vi ha lärt dem. Men jag tror också, ja, som sagt, U17 det är sån lite mellantrin. Där ska vi vara intresserade. Och så U19, det syns jag där är lite mer, det ska lina ett superliga håll, syns jag. Det gör det oss. Det är lite mer riktigt, man kan säga på det. Kører man efter mere sådan et rotationsprincip, eller er det bare altid den bedste, der spiller på positionerne? Nej, vi spiller med de bedste spillere. Ja. Men igen, så handler det for os om at få op spillere igennem systemet og få op spillere til Superligaen. Så det kan også være, at vi skal... Altså, vi vil også kigge på de bedste spillere, vi har, og prioritere dem. Få dem sat til spil så meget som muligt. Og vi spiller med de bedste spillere, og vi vil også gerne vinde og alt det her. Så det er også en vigtig del af det. Ja. Okay. Men så er det klart, når vi kommer til kamp og udtager en trup, så vil vi rigtig gerne, at alle skal komme ind og spille. Så det er også, ja, det er også en del af det. Så det skal vi også tænke over, selvfølgelig. Ja. Jeg kan så sige, altså, nu her så har vi har mange gode spillere, så jeg er ikke så bekymret for det. Det er spændende at se, hvem det kan gå og vise, at det er ham, der skal gøre det. For jeg synes, det er et meget lige niveau, det vi har lige nu. Vi har trup på 26, og det er mange dygtige spillere. Men det er spændende at se, hvem det er, ham der kommer at score alle mål, eller ham der kommer til at shine den her sæson. Ja, vi vender lige tilbage. Jeg har også et par spørgsmål i forhold til som de mere specifikke spillere på holdet, men jeg vil også gerne høre lidt til samarbejdet mellem ledene. Altså, nu skal I gøre folk klar til U19 selvfølgelig, men det skal jo så, som du selv nævner, gerne ende ud i en Superliga-spiller. Ja. Er der noget fra... Altså, hvor tæt er dialogen med Uwe Røsler og staben der i Superliga-truppen, og hvordan smitter det af ned igennem systemet? Jamen, jeg synes, den er meget god. Den har også blevet... det er meget, meget mere, så altså, nu vil komme ind i klubben. Han er meget involveret, han er meget nysgerrig. Han kommer også og ser vores kampe. Han kommer og ser 19 kampe, så synes jeg er meget, meget fedt at komme med noget input nogle gange. Så han er en ekstremt passioneret træner. Det gerne vil klubbens bedste. Så jeg synes, det er meget, meget fedt, at han er så involveret i ungdom. Også vi kan komme hjem og spørge om det er noget. Så jeg synes, det er blevet meget, meget bedre, så nu vil komme til klubben. Og så har vi også altså, internt på ungdom, så har vi også en god et godt snak. Vi sitter i et kontor, som er, jeg ved ikke hvad det er, 5x5 meter, så vi kan ikke undgå at snakke med hinanden. Jeg ved ikke, om det bliver anledes til det nye akademi, men så der har vi også et godt snak i form til transition mellem holdene, hvem der skal spille op og hvem der skal spille ned i viken og alt det her. Det tror jeg også synes er vigtigt, så man ikke kun ser sig selv som holdtræner. Så vi er alle, vi er klubtrænere, vi er ikke holdtrænere. Det er en vigtig forskel. Vi er ansatte af AGF, så det handler jo om, hvad det er bedst for klubben hele tiden, og ikke hvad det er bedst for mit eget hold. Nej, sådan nogle ugentlige sparringsmøder med Superliga-staben, eller er det sådan lidt mere laissez-faire, at I lige kigger ind en gang imellem? Nej, det er mere sådan lidt tilfældigt. Sådan har jo Dennis, hvor han hedder coaching, har en god relation med Uwe, så vi snakker meget. Og Jesper er jo også involveret meget i det, der sker på seniors. Så det er en meget... og så er vi så tæt på hinanden, så vi kan ikke undgå at snakke med hinanden. Så jeg synes virkelig, det er en god dialog omkring det hele. Og selve samarbejdet med U19, fungerer det sådan i løbet af en sæson, at I sender jeres
hvis I ser et potentiale i en spiller, at I sender ham op til en U19-kamp, eller holder man sådan rimelig holdende adskilt i løbet af en sæson? Nej, det gør vi ikke. Altså, vi har mange spillere, der spiller med U19. Ja. Hvis vi synes, det er gode nok, og det er godt for dem, så gør vi det. Det er vi ikke bange for at gøre. For igen, det handler jo om, at vi skal blive solet spillet i sidste ende. Og hvis vi mener, det er godt som spiller og spiller på U19, hvilket det er for nogen, så gør vi selvfølgelig det. Så er det klart, at vores hold bliver måske lidt sværere af det, på det sådan, men i den lange ende, så er det godt for den enkelte spil at gøre det, og da gør vi selvfølgelig det. Ja. I sluttede det som sekser i den netop overståede sæson her, og AGF for 17, man skal have vandt mesterskabet tilbage i 18 senest. Hvad er sådan, hvis vi ser på det rent sportslige, hvad er sådan forventningerne til den her sæson, vi står for? Jeg har store forventninger til de her drenger der. Sådan er det svært at vide, hvad de andre gør. Vi gør mange gode ting i AGF, men det er helt sikker på, at de andre også gør ikke mange gode ting til de andre klubber. Så det bliver spændende at se. Jeg vil gerne have blive helt tiden blive bedre som træner, men også som hold. Altså, jeg har forventet, at vi skal blive andet bedre den sæson, som det var sidste år. Men det må vi se. Det er også ja, det er også mange ting, der spiller ind, men vi er gode til at blive bedre hver år, og det skal vi gerne finde med. Ja, kan du nævne et par navne, man som AGF-fan måske skulle holde ekstra øje med i de kommende år, eller nogen, som I lige nu ser et ekstra stort potentiale i? Ja, men jeg synes, som jeg ser, vi har en meget, det er meget lige niveau på de spillere, vi har. Det er mange dygtige spillere. På nogle år, så har vi et par landsholdsspillere i Adam Fuglsang og Mark Ian, det er dygtige spillere, så vi har en virkelig dygtig målmand, synes jeg. Han er ikke særlig stor lige nu, men han er virkelig stor potentiel, Victor De Paul. Det er også en dygtig spiller. Og så har vi en venstrestopper i Frey Elka, der han har været at spille med Norsk Sydlandsholdet nu. Det er også en dygtig spiller. Men det er, ja, som jeg siger, jeg er helt sikker på, at det er nogen, der vil overraske mig. Vi havde en spiller sidste år, Fredrik Emery, der jeg tror, han havde scoret 0 mål sæsonen før, og så kom han bare ind, og så scorer han, jeg ved ikke, han scorer 14-15 mål for os sidste år. Så det er altid, og det er det, der jeg er spændt på at se, hvem det kommer til at overraske. Så det har jeg lært med den korte periode, at det kan virkelig gå hurtigt for de sanger der. Så begynder det at vækse lidt, og så får de en kæreste, de kan godt kan lide, og så begynder de at præstere på banen også. Så det, ja, eller omvendt, kan du vel også. Eller omvendt, ja, men det er mange ting, der spiller ind. Det er det virkelig, ja. Og det er det spændende, siger jeg. Det, ja, det er selvfølgelig op til os at hjælpe dem også med alt det der, men ikke kæreste måske, men har det godt til siden af. Det tror jeg også er en vigtig del af det. Så det er spændende at se, hvem det kan overraske, men dem jeg nævnte der, det er dygtige spillere, vi har store forventninger. Så har vi også en det er fra 2009, en angriber, Mikkel Bro, der er også en exceptionel talent, som vi har store forventninger på. Super. Jamen, så var der lige lidt at tage med for fansene derude, hvis man lige skal ud og se nogle af jeres kampe i den kommende tid. Ja, ja, men du har nævnt det et par gange nu. Vi sværmer lidt om det i forhold til det her talentakademi, der er undervejs nu, og forhåbentlig skal bringe os op på helt topniveau i Skandinavien i forhold til talentudvikling. Hvad tror du, det kommer til at betyde, at AGF får med top-tunet akademi? Jamen, jeg tror, det kommer til at betyde, det, som du siger, at vi kan være med og konkurrere med det bedste. Det har vi ikke rigtig kunnet endnu, men det tror jeg med hjælp af den her akademi, der vil bygge op herinde, det tror jeg kommer over. Du kommer være aktivt til at spille for AGF. Det kommer også være aktivt for vores egen spil. Det kommer kunne holde på det bedste. Og det har også været et problem, hvis man kigger tilbage i tiden. Jamen, så har vi måske ikke kunnet holde på det bedste spil, så har de taget til andre klubber. Og det kommer også være stort. Vi kan kunne holde på det bedste, og så kommer vi måske også kunne få ind noget spæts udifra. Så jeg tror virkelig, virkelig, det kommer være med til at høje niveau på vores akademi. Det er jeg helt sikker på. Men igen, de andre klubber, det gør også mange gode ting. Så det handler om, vi har det tavt. Vi skal jo skynde os. Ja. Der må også være noget, jeg ved ikke, om det er en strategi, men der må være noget positivt, som ungdomstræner. I har set en mand som Mikkel Markdal, for eksempel, blive solgt til,
til PSV. Ham har du vel også arbejdet med, tænker jeg. Ja. Og jeg ved ikke, om det er en del af strategien, at man netop også kan kunne sælge de her ungdomsspillere, inden de overhovedet har fået fingre af debut. Ja, og hvis de er gode nok, og vi synes, det er godt for dem, og vi kan også gerne få lidt. Så jeg synes, det er en god historie. Og det er også med til at til at give lidt reklame til vores akademi. Så jeg synes, det er fantastisk. Og ham ville gerne være over, og vi synes, det var en god. Så synes, det er virkelig en god historie, synes jeg. At vi kan være med og udvikle spillere til en så stor klub, det synes jeg virkelig er godt. Det er en rådestrang. Så det er fantastisk. Og jeg har så... Ja, lige præcis. Og jeg har så fundet en god erstatning, kunne jeg forstå. Ja, præcis. Ja, det er stærkt. Til allersidst her, der vil jeg egentlig bare høre, om du lige har en hilsen til AGF-fansene derude. Jeg ved, der er mange, der savner dig. Ja, men det er jo faktisk meget, jeg gerne skulle vil sige. Men jeg synes bare, nu har jeg været på stadion i flere kampe den her sæson. Jeg skal bare blive ved. Det er vigtigere, end hvor mange jeg tror, at man har opbakning. Også det periode, når det måske går lidt imod. Så det er bare, det er måske mit bud. Altså. Hvis vi nu begynder at få et bedre resultat, så skal vi bare blive ved. Så det har jeg altid gjort, også for mig. I det periode, som vi har haft lidt svært, så har jeg altid følt, at det var en utrolig, utrolig opbakning. Og jeg har også spillet i andre klubber, der ikke har været på den måde. Så det skal det bare fortsætte med. For det giver virkelig en energi. Så det vil være med helst. Fedt. Og så er der selvfølgelig også en opfordring, tænker jeg, til at komme ud og se jeres kampe, når I spiller ud på. Ja, på stadion. Ja, det skal jeg gøre. Det vil jeg ikke gerne. Ja. Det er super, Niklas. Jamen, det var sådan set alt her herfra. Jeg går ind og læser artiklen, når den kommer ud. Ja, det lyder godt. Det lyder godt. Ja, det er godt. Vi ses nu på Brøndby Bank. Hej, hej. Hej.